Okay, vi skal undersøge Pythagoras' læresætning for en retvinklet trekant, der siger a i anden plus b i anden er lig c i anden. Når vi har vores retvinklede trekant, så har vi siderne a, b og hypotenusen c, og vi har hjørnerne a, b, c. Hvis vi kigger på siderne i trekanten, så kan der dannes et kvadrat på hver side. Et kvadrat, som har arealet a gange a, et kvadrat, der har arealet b gange b, og et kvadrat, der har arealet c gange c. For at bevise Pythagoras' sætning, så skal vi altså vise, at arealet a i anden og arealet b i anden er lige så stort som arealet c i anden. Først indtegner jeg højden i min trekant fra punktet C til hypotenusen, og lad den fortsætte hele vejen ned igennem arealet c i anden. Så vil jeg nu bevise, at arealet a i anden er lige så stort som rektanglet på den venstre side af højden, og arealet b i anden er lige så stort som rektanglen på den højre side af højden. Jeg markerer her det halve areal af kvadratet b. Arealet af den trekant er det en halv b gange b, og det er det, fordi arealet af en trekant er en halv grundlinje gange højde. Jeg kan ændre på trekanten uden at ændre dens areal, så længe jeg bevarer grundlinje og højde. Derefter betragter vi vinklen omkring punktet A i trekanten. Vinklen er dannet af to vinkler, en ret vinkel i kvadratet b i anden og den spidse vinkel i vores retvinklede trekant. Vi kan se, at i kvadratet C har vi også en ret vinkel, så vinklen på venstre side af B er lige så stor som vinklen på højre side af C. Derfor kan vi dreje vores trekant uden at ændre på dens areal. Nu kan vi igen flytte på trekanten uden at ændre grundlinje og højde. Og på den måde har vi nu fået flyttet arealet ned i rektanglet på højre side af højden i C, og vi kan se, at de to arealer er det samme. Derfor er hele arealet b i anden lige så stort som hele arealet på højre side af højden. Vi gør nu det samme med arealet a i anden. Vi viser, at halvdelen af arealet her skal være lige så stort som halvdelen af arealet her. Først ændrer vi på trekanten uden at ændre areal, fordi vi hverken ændrer grundlinje eller højde. Så drejer vi den, ændrer igen på trekanten uden at ændre grundlinje og højde, og har således flyttet trekanten ned i rektanglen, og vi kan se, at de to arealer er lige store, altså er hele arealet a i anden lige så stort som hele arealet af rektanglen. Og på den måde har vi bevist, at a i anden plus b i anden er lige så stort som c i anden, fordi arealet af a i anden og arealet af b i anden tilsammen er lige så stort som arealet c i anden. Og det gør sig selvfølgelig gældende, uanset hvordan vores trekant ser ud, så længe der bare er en ret vinkel. Tak fordi I gad at lytte med.